Hvis man kigger på verdens største og mest populære podcast, så er det ham fælderen her. Den hedder The Joe Rogan Experience. Joe Rogan, han er stand-up-komiker, UFC-kommentator og mange mere. Han har verdens største podcast, den mest sete podcast, som er blevet sendt på YouTube mange år. Han har per afsnit 11 millioner views. Altså der er 11 millioner, der afspiller hver eneste afsnit af den her herres. Så det er noget af det største findes derude. Han inviterer gæster ind, det kan være A-celebrities som Kanye West og skuespillere og alt muligt andet, men også videnskabsfolk, også folk, som han er uenig med. Dem går han gladeligt ind i en diskussion. Hans programmer, de varer alt fra 3,5 til 4 timer, og det er rent tabet. Og det er som sagt 11 millioner afspilninger per afsnit, det er rimelig voldsomt. En af de afsnit, der bliver afspillet allermest, det er med herren her, da han inviterede Elon Musk ind, der sidder her til højre. Han er jo manden bag de store brands som Tesla og SpaceX. I gav en videnskabsmand, han kendte som, han har sendt en bil op i kredsløb. En Tesla-bil, og han vil gerne være den første til Mars osv. Så helt sikkert en speciel fætter, som trækker en masse opmærksomhed til sig, og det gjorde han også i det her afsnit. Under programmet, under live-udsendelsen, der tænder Joe Rogan til venstre på en joint. Det gør han fra tid til anden, det er lovligt i den stat, han bruger. Og som han også bare gør, så tilbyder han sin gæst den her joint. Elon Musk, man kan se hans 180 IQ, den lige tænker over det et øjeblik, og så takker han ja. Og så deler vi en joint, og der sker ikke meget mere af det, det er en hyggelig samtale. Det der så sker under live-udsendelsen, det er, at Tesla-aktien, den falder med mere end 6% på ingen, direkte under udsendelsen. Det siger lidt om, hvor stor en platform, hvor indflydelsesrig Joe Rogans platform den er, og hvor mange mennesker, der ligesom ser ned på det her. Joe Rogan har lavet podcast i mange år, men vi skal faktisk helt tilbage til 2003, hvis vi skal finde den, som folk siger, den allerførste podcast.